os i tøjet om og slips og tørklædebind. Vi knokler i butikken med humør og mange smil, for målet det er trætten rent i stil. Ingen tvivl. En god kontakt med kunderne, det har vi jo ved os. Og vil du bytte varer, vil du ikke møde trods. Vi følger dig til varen, hvis du ikke kan finde dem, og sender dig en lille hilsen hjem. Det er Rema 1000, som er bedst i dag. Det er Rema 1000, folk vil have. Det er Rema 1000, som er bedst i dag. For Rema 1000, det vil folket have. For vi har både mælk og brød og surt og sødt og salt. Vi sælger ikke varen uden at vi selv har set, at varen er af bedste kvalitet. Det er Rema 1000, som er bedst i dag. Det er Rema 1000, folk vil have. Det er Rema 1000, som er bedst i dag. For Rema 1000, det vil folket have. Pris for varerne vi tager. Vi er ikke konkurrentens ugens lokketilbud har. Og folket siger stadig, at det er på os de tror, og synger derfor disse farver.